Når man går på scenen som pianist og skal spille en solo recital, så skal man have et utroligt niveau af viljestyrke og selvtillid. Fordi ofte går man på en kæmpestor scene, og man er helt alene med det store flygel, som man ligesom skal tæmme. Første gang jeg så et klaver, der var jeg så fascineret over størrelsen. Det er klart, jeg har været ret lille, så jeg har bare set klaveret som et kæmpe instrument, som var mystisk og sort og hvidt, og jeg skulle bare røre ved det. Min mor emigrerede til Danmark fra Ukraine sammen med en veninde, som var pianist, fordi vi altid besøgte den her veninde, og jeg bare altid skulle røre ved tangenter, og det var bare, jeg plagede min mor i årevis nærmest om at starte til klaver. Og så startede jeg faktisk med klaverundervisning den 1. januar år 2000. I og med, at jeg blev bedre og bedre til at spille klaver, så deltog jeg i koncerter og nogle ungdomskonkurrencer. Og det er klart, at i de perioder, hvor man skulle forberede sig, så skulle man øve lidt mere end ellers. Og det var ikke altid lige, at skolekammeraterne måske kunne forstå det. Men jeg kan faktisk ikke rigtig huske det konkrete øjeblik, fordi jeg var aldrig sådan rigtig fokuseret på at være cool eller noget. Måske var det, da jeg optrådte til min skoles dimission. Der blev jeg bedt af musiklærerne om at spille. Og lige pludselig spillede jeg for hele skolen. Og så var folk ligesom, hun kan virkelig spille klaver, og det var lidt noget andet, end vi egentlig havde regnet med, at det bare var et eller andet mærkeligt hobby. Det her er til dato nok den vigtigste sten i min karriere. Det er en CD, som jeg har udgivet. Jeg har ikke bare spillet, men jeg har stået for nærmest det hele, fra design til booklet-teksterne. Det var meget vigtigt for mig, at jeg fik skrevet min egen historie og mit eget forhold til de værker, jeg indspillede. Og det element, der ligesom går igen for hele CD'en, det er dans og bevægelse. Og på den måde så fortæller CD'en en historie om mig. Jeg er jo vokset op i den virkelig inderste del af København, i Herluf Trollesgade, lige bag Det Kongelige Teater. Og min mor, hun synes jo, at jeg skulle ikke have så langt til skolen, så hun sendte mig til auditions på Det Kongelige Teater. Og da jeg så blev optaget som balletbarn, så var det en drøm, der gik i opfyldelse for min mor, at jeg ikke havde særlig langt til skole. Fordi jeg jo kommer fra Danmark, så synes jeg, at der skulle være en lille overraskelse, når man tager CD-skiven væk. Så der sidder en lille rød havfrue der.